SOS'er, jeg skal gå nu, men jeg er lige begyndt at lave toast, og de er færdige nu. Det kan være, jeg kan nå at tage dem med. Og ja, hej alle sammen, og velkommen til vloggen i dag. Klokken den er 7:30 lige nu. Står for en halvanden time siden, klokken 6. Så er jeg på vej til København. Jeg håber, for helvede, jeg håber lidt, vi har det hele med. Jeg har sikkert glemt et eller andet dumt, og jeg har glemt min hue. Jamen, det går nok. Sådan der. Jeg tror ikke, at jeg har sagt, hvad det er på vej over til for at lave. Men nu er vi kommet til København. Jeg skal op og lave noget speak for Splay og Toys R Us. Så ved jeg ikke, hvad jeg må sige, men nu sagde jeg det. Men dem skal jeg lave noget speak for, det er det, vi er på vej op til nu. Jeg mener ikke, at jeg har fortalt det, men nu har jeg. Så lad os komme derop. Det burde være herinde et sted. Enten så er det ved Spray, eller så er det Lodsoft. Spray, er det sådan et datterselskab, eller skal jeg så bare synge? Hej! Så nu er klokken 3:30, og vi er færdige her nu. Så i stedet for at smutte op på hotellet, fordi okay, det vi skal nu, det er, at jeg er blevet inviteret til et eller andet Google-fest. Og nu når jeg alligevel er i København, så kan jeg lige så godt tage til det. Så i stedet for at gå op og tjekke op på det der hotel der, eller hostel, jeg har lidt nøje over at lægge mine ting op nemlig, så tænker jeg at smutte op til Splay nu her, og lige sige hej, og sige hej til dem, der er deroppe nu. Og så, det ligger heller ikke så langt væk herfra. Så det er planen nu. Det er meget lille, den her. Skal du også se her? Ja, jeg skal også splay. Jeg tror fandme lige nu. Den er dejlig. Det er lort. Nå, nej. Ligesom dig. Kan du balancere den på næsen? Ja. Er den der? Den var der. Jeg vil lige være ved splay. Så går nogle af os går ned og nupper en øller, inden vi skal til det der Google-pis, så der tror jeg hopper med ned og får en øller. Hvad er det, der er hvad er det, vi får nu, Rops? Det er æblekageshot. Hej Rasmus. Vi er på Wall Street Pop. Du skal holde munden på og lade det sådan. Skål. Mr. Robert, er det? Det er den eneste grund til at smage æblekage, det er på grund af den der på toppen. Ja. Jeg tror ikke, hvad er henne, man. Wow! Og spise noget god mad og drikke noget vin og hygge os. Jeg har aldrig fået den. Nå, vi er færdige med at drikke fire og alt muligt dejligt, så vi skal op på Splay nu lige at hente vores ting. Og så skal vi finde ud af, hvor vi ligger andet end der. Så det er planen nu. Hvorfor er det her på tæt, du har mere, mand? Skal du ikke med nu, eller hvad? Eller sidder du og laver YouTube? Jeg laver YouTube. Er du YouTuber, eller hvad? Jeg laver YouTube. Jeg er YouTuber. Yes. Oh, sorry. Hello. Er det hello, Frank? Nej, jeg har ikke.
Rasmus. Ja, ja. Jeg er også joiner. Prøv lige at overveje det her lokum her, hvor stort det er. Nu er jeg fandme herovre en hel fest herinde, mand. Nu skal jeg skide. Jeg går dog. Skal jeg lave anmeldelse? Hvordan er det at være her til YouTube-fest? Sig lige igen. Hvordan er det at være her til YouTube-fest? Det er pisse fedt at være her til YouTube-fest. Vi ser jo bare og drikker noget alkoholisk drik og noget champagne. Du er nødt til at mingle med hende, fordi så kan hun få dig ind på forsiden eller sådan noget pært jo. Forsiden? På Google? På YouTube og alt muligt. Så får jeg mit andet. Fra YouTube, hun er. Nå, fra YouTube, ja, jeg fra Google. Jeg får. Jeg har alle mine ting med, fordi jeg ikke vil lægge dem på hostel. Så jeg bærer bare på det, som et eller andet hjemløs. For helvede, det ser fint ud. Så for sat. Det er sgu lækkert. På 136. Det er jo farligt fint, det her. Hvad laver vi lige nu? Lige nu der er vi til Google Rewrite Party. Det er sådan for gave. Jeg beholder den. Unboxing. Jeg vil gerne beholde den. Jeg beholder den i pakket, ikke? Så kan jeg give den. Nå, så kan man give den. Ja, ja. Sådan en julegave. Gratis julegave. Hvem må den? Hvad er der i din? Den helt nye. Har du fået en ny? Ja, jeg har også fået en ny. Nå. Det har jeg. Det var bare fordi Benjamin skulle. Og så sådan her. Så op med fang. Yes. Det er en thumbnail. Ja. Fedt. Jeg så det med lorten. Hvad? Så det med lorten der og sådan det. Nej, det er det for mig. Men altså, det som vi har til forret, det er jo noget lækker kylling med bacon. Og noget, jeg kan se, det er marineret i noget... Nej, der er i hvert fald noget... Og så spis, og håber vi hygger os. Ja. Ja. Og hest på fyre penge. YouTube Rewind! Rewind. Bare tag et par stykker. Så er vi så færdige. Hvad nu? Jeg ved ikke lige, hvad I gør herfra. Det finder vi ud af. Hvad fanden er det? Det er herinde fra. Det var dejligt. Det kan man. Jeg skal lige forbi. Farvel, Kasper. Vi ses. Håber I brænder. Så er jeg på vej, hvad fanden er det? Nå. Jeg er på vej over på det der hostel, der jeg skal nå at ligge henne. Jeg ved bare, kom, Sue ligger lige her. Så må jeg finde ud af, hvor fanden det ligger henne. Thank you.